Har det er Føtex. Ja. Jeg vil bare vide, fordi jeg bare har hørt fra nogle mennesker, du tager slik fra børnene. Ja. Ja. Er du sikker på det? Fordi du er så tyk. Ja. Jeg er i Føtex lige nu. Ja, og jeg har lige tjekket, at du har gjort det 7 gange. Hvis du gør det igen, får du en bøde for 15.000. Nej. Jeg siger, at det er telefonfis. Du snakker med Anders Bunde, far. Du snakker med Nina, og det er telefonfis. Ja. Hej. Han opdager det. Han har opdaget det.